Nu er skibene kommet på land, og kan for så vidt ikke rigtig bevæge sig nogen steder. Men det er ikke mere end en god måneds tid siden, at en god del af Snekkerstenshavns flåde stævnet ud blev noget grå Øresund. Det var ikke for at jage hemmelige ubåde, og så alligevel noget, der bevægede sig rundt under vandet, nemlig fisk. Ja, vi skal ud og dyste om fisk, om hvem der er bedst til at fange fisk. Søndag den 14. september var fiskelaget på den igen med at arrangere fiskekonkurrence. Denne gang var der ret mange deltagere. Fiskelaget er Snekkerstens forening for folk, som ønsker at hygge sig sammen, og som at tage ud og fiske lidt og spise lidt god mad sammen. Og vi er 160 medlemmer, så vidt jeg husker. Og mange af dem er du møde i dag. De er mødt op talstærkt på trods af det tidlige tidspunkt, og vi regner med at få en rigtig fin dag. Men helt efter de sædvanlige traditioner, når der foregår noget fælles i Snekkersten Havn, så bliver der rækket til morgenskaffning. Med medlemskabet er folk, som holder af havnen, og som ikke nødvendigvis har båd hernede, men som bare synes, det er morsomt at komme på havnen, og som godt kan lide samværet hernede. Så det er det, der holder os sammen. Det betyder meget for vores lokalsamfund, at man går og hygger sig lidt og har det godt sammen. Hvordan får man så mange fiskere ud på havet, uden at tømme hele havnen for både? Jeg har Svend Skovskold med ud, og så har vi min egen knægt der, og så hygger vi os lidt, og så er det det, og så... Min mormor, og hendes mand, og min tvillingbror. Min tvillingbror og min mor. Man slipper ikke bare lige sådan en stor gruppe lystfiskere ud, uden lidt besked på vejen. Men rigtig hjertelig velkommen. Jeg er imponeret over så mange folk, der er kommet. Men det er også en smuk morgen. Vi har jo stille vand. Vi har ikke meget vind. Der har været lidt fugt i luften, men jeg tror, H.C. har lovet mig, at det fortager sig meget hurtigt, og vi har ovenkøbet på lidt sol. Så I skal ud og dyste, og pas nu på derude, der står nogle brødsøer, har jeg hørt. Men I ved, hvordan man takler dem. Hvad der driver folk ud på sundet sådan en lidt råkoldt sensommer tidlig morgen, kunne man for så vidt godt være lidt i tvivl om. Og deres udsendte var der også lige ved at blive i hængekøjen derhjemme. Ja, men udover at der kommer lidt adrenalin i blodet derude, når man kan mærke, at de napper dernede. Eksempelvis nu, så er det jo hyggeligt, ikke? Står vi og snuder lidt. Foran pilsen har masser af frisk luft. Det her, det er jo pragtfuldt. Så er det pragtfuldt. Det er jo altid hyggeligt at komme på vandet, og hvis man så kan konkurrere lidt med nogle af de andre, så er det jo ikke at foragte. En efter en blev de stakkels undervandsdyr trukket op, både ved Sjællandskysten og Svenskekysten. Man har selvfølgelig sin sikre viden om fiskehullerne. Eller næsten. De ophældede fisk udgjorde en god blanding af den ene og den anden art. Jeg har også fanget mange sjældne fisk. Jeg har fanget en sej og to makraler og så tre torsk og så mange sild. Men ingen fik den største torsk, kan jeg godt sige dig. Ja. En dag. Ja. Men det regner ikke for bestikkelse, det er bare sådan en almindelig venlighed. Men det her, det var direkte forsøg på bestikkelse. Så både Christian og Mads brugte meget tid til at forsøge at overtage formanden til at give dem en gave. Og for at smide de andre fisk i vandet og sådan noget, så de kunne se. Så I må komme op og få en lille gave for det. Hovedpræmien er en vandrepokal, hvor alle de hidtidige vinderes navne står på. Det var jo en flot fisk, vi så i år. Det var Varni, som kom slævende med 5,1 kilo. Hvor er du henne, Varni? Nu er lige her. Kom du herop, en god mand. Ja. Og så vil Rut kysse på dig. Jamen, det er da.
Ja, det er dejligt. Vi bruger den som snaps til vores julefrokost. Ja. Okay. Tak. Tak for det. Meget flot. Ja. Ja. Tak. Nu kommer Varnes navn også på, og det er han ret glad for. Jamen, jeg har fanget den største torsk. Den største torsk. 5,1 kilo torsk. Sådan er det. Der får man pokalen. Det hele taget var lyst- og konkurrencefiskerne ret tilfredse med formiddagens oplevelser. Fangst eller ikke fangst. Der var i hvert fald en god frokost at slutte det hele af på. Det er hyggeligt. Det er da hyggeligt, at alle er samlet her, og konkurrencen, og ikke mindst den gode frokost.